Kompetencetrappen er en rigtig god model over indlæring. Kompetencetrappen fortæller dig trin for trin, hvad der sker, når du lærer noget. Den kan bruges, hvad end du er et lille barn, der skal lære noget, eller om du er et skolebarn eller en universitetsstuderende, som skal lære noget. Den kan bruges, hvis du er en ansat, der er sendt på kursus af arbejdsgiveren, eller hvis du er pensionist, der skal få dig en ny hobby i fritiden. Så kompetencetrappen dækker alt læring i skoleliv, arbejdsliv, fritidsliv, relationsliv. All over, skulle jeg til at sige. Kompetencetrappen består af 4 trin. Og nu gennemgår jeg de 4 trin, hvad hver trin handler om. Og det kan for nogen lyde som volapyk. Derfor gennemgår jeg bagefter et mere konkret trin, eller et mere konkret eksempel på de her 4 trin. Det nederste trin på kompetencetrappen, det kaldes ubevidst inkompetent. Det betyder, at her, der ved vi ikke, at der er noget, vi ikke kan finde ud af. Vi er ikke bevidste om, at vi ikke kan finde ud af det. Altså, vi er ubevidste omkring vores inkompetence. Det næste trin, der bliver vi bevidste om, at der er noget, vi ikke kan finde ud af. Vi er nu bevidst om, at vi er inkompetent til et eller andet. Vi ved godt, det her kan vi ikke finde ud af. På trin 3, der går vi op og bliver bevidst kompetente. Når vi er bevidst kompetente, så ved vi godt, at der er noget, vi godt kan finde ud af. Nu ved vi, at vi kan finde ud af det. På det øverste trappetrin, der bliver vi ubevidst kompetente. Det vil sige, at nu kan vi det så godt, at vi ikke engang tænker over det. Vi gør det bare. Vi gør det ubevidst. Vi gør det helt automatisk. Så på den måde går kompetencetrappen fra, at vi overhovedet ikke ved, at vi ikke kan, til at vi bliver så dygtige, så vi gør det per automatik, per refleks, rent ubevidst. Lad os lige tage et konkret eksempel for at måske gøre lidt mere klart. De 4 trin har vi her. Det nederste trin, hvor vi er ubevidst inkompetente. Der ved vi for eksempel ikke, hvad det vil sige at cykle. Vi ved ikke, hvad at cykle er, så vi ved ikke, at vi ikke kan finde ud af det. Vi ved ikke, at vi ikke kan cykle, for vi aner ikke, hvad cykle er. Så pludselig, så ser vi naboen fise rundt på sådan en underlig tingest med 2 hjul. Så finder vi lige pludselig ud af, hov, naboen kan det der. Naboen kan cykle. Men det kan vi ikke. Så er vi blevet bevidst inkompetent. Det vil sige, nu ved vi godt, at der er noget, vi ikke kan finde ud af. Og det kan jo så vække en nysgerrighed for, at vi lærer det. Så begynder vi at øve os på at cykle. Og vi øver og øver og øver. Og på et tidspunkt, så kan vi cykle. Vi er godt nok usikre på cyklen, og det kræver meget koncentration, men vi kan cykle. På det stadie, så er vi bevidst kompetente. Nu ved vi godt, at vi kan cykle, men vi skal gøre det meget bevidst. Vi skal cykle med stor koncentration, for ellers så går det galt. Så vi kan godt, men det kræver meget koncentration af os. Og når vi kommer op på det øverste trin, så er vi ubevidst kompetente. Det vil sige, så er vi blevet så gode til at cykle, at nu cykler vi sikkert, uden overhovedet at tænke over det. Nu er vi nået dertil, hvor at vi gør det bare. Vi tænker ikke over, hvad vi gør.
Vi tænker ikke over, at vi holder balancen, og vi rækker armen ud, og vi bremser, eller sætter hastigheden op. Vi gør det bare. Vi cykler per refleks, per automatik, rent ubevidst. Og de her 4 trin, de er i al læring. Fra første gang du skulle, tage en telefon. Tanken om, at man skulle snakke i telefonen med en kunde på sit job. Jamen inden man fik jobbet, eller inden man kom så langt i oplæringen af jobbet, så er man måske ikke klar over, at det var en del af ens arbejdsbeskrivelse. Så man var heller ikke bevidst om, at man ikke kunne det, for man kendte slet ikke til det. Og pludselig finder vi ud af, at chefen siger, nu skal du altså ud og tage telefonen. Så bliver vi bevidste om, at vi skal tage telefonen, men det kan vi jo ikke. Så må vi øve os en hulens masse, eller kaste os ud i det. Og når vi har prøvet et x antal telefonopkald, så bliver vi bevidst kompetente. Så kan vi godt telefonbetjene, men det kræver meget koncentration, og vi bliver måske lidt hyldet ud af den, fordi vi er usikre på det. Og en skønne dag sidder vi i vores job og telefonbetjener, som om vi har gjort det hele livet. Vi tænker ikke over det, og alligevel så yder vi forhåbentlig en professionel betjening. Helt per automatik. Det var lige nogle få ord om kompetencetrappen. Jeg synes, den er rigtig god at have i baghovedet. Vi ved, vi kan alle sammen lære, men vi må stille og roligt kravle op ad trappen.